Når jeg går på biblioteket for at låne bøger, så går jeg tit efter nogle flotte forsider. Og den her bog hedder De forunderlige cirkus, og er skrevet af Elisabeth McNeil. Foregår i Sydengland i 1866 og handler om det at se anderledes ud. Og jeg vil læse indledningen. Det begynder med en reklame, som et fast på et egetræ. Jeg Jupiters for, for underlige cirkus, er der en, der råber. Hvad er det? Verdens bedste forestilling. Alle masser sig frem, klikker med tungen for at udtrykke deres utålmodighed, råber. En kvindestemme stemme lyder gennemtrængende. Gør plads. En sprække mellem alle de andres armhuler skimter Nel en stump af en plakat. Farven springer i øjnene, skinnende rød med en bord af guld. I billede af en skægge dame, klædt i rød dublet, med gyldne vinger spændt fast til støvlerne. Sangfuglen stiller, behårdt som en bjørn. Nell sig nærmere, anstrenger sig for at se hele reklamen, for at læse ordene, der står skrevet med svungen skrift. Mini, den berømte nilhest. En kæmpe stor grå skabning med lang snude. Brunette, den valisiske kæmpe kvinde. Verdens mindste museum for mærkværdige objekter. En tegning af en hvid krokodille i en krukke. En slanges aflagte ham. Øverst oppe på plakaten kan hun se en mands ansigt. Tre gange så stort som de andres. Hans overskæg er formet til to skarpe vinkler. Han holder en stok som en tordenkile. Jesper Jupiter, læser hun. Cirkusdirektør, præsenterer en blændende trup bestående af levende mærkværdigheder. Hvad er levende mærkværdigheder, spørger Niels sin bror. Han svarer ikke. Men så står der, glemmer hun den endeløse afskæring og sammenbinding af vi uler og narcisser. De utallige bistik, der får hendes hænder til at svulme op. Forsolen, der bager mod hendes hud, til den ligner noget, der er blevet stigt. En undre vokser sig frem i hende cirkuset kommer her til deres landsby. Det vil slå sig op på de saltblejede marker bag den. Farver himlen i vidunderlige nuancer. Lad det flyde med knivsjongløer og eksotiske dyr og piger, der ser gennem gaderne, som ejede de dem. Hun trykker sig tættere ind til sin bror, lytter til de ophissede spørgsmål. Gisp udbrød. Hvordan får de pudlerne til at danse? En abe klædt som en lille galant herre. Har dem virkelig sket? Skind fra mus. Det må være skind fra mus limet fast. Nels stiger på løbesedlen. Den snirklede hjørner, den stærke farver, den glitrende skrift, og forsøger at forstå det hele. Hun vil ønske, hun kunne beholde den. Hun vil gerne snige sig tilbage, når det bliver mørkt, og trække sømmene ud. Forsigtigt, så hun ikke river papiret de stykker, og kigge på det, hver gang hun får lyst granske disse mærkværdige mennesker lige så indgående, som hun betragter træsnittene i Bibelen. Der tit bliver slået teltet til forestilling op i de nærliggende byer, men aldrig i deres landsby. Hendes far besøgte en deres sangers, da deres telt blev sat op i Hastings. Han fortalte historier om drengen med malede læber, mænd der red på hestet med hovedet nedad og afskyde pistoler mod ølkrus underværker, som du aldrig ville tro på, og luderne, og oh, de ville sørge for dig til samme pris som de letlevende piger fra Brighton. Der gik historie om cirkuseløkker, triumferende fra mund til mund, løvetæmmer, der blev spist af deres dyr, piger, der listede hen over høje viger og styrtede ned i døden, brændede der til indtil gjorde hele teltet og stikte tilskuerne indenfor. Kokte valer i akvarier. Der er et ophold i råbene, og en stemme siger: Er du med i det? Det er Lenny, pakkemanden. Hans røde hår falder ned i øjnene på ham. Han griner smørret, som om han regner med, at alle vil stemme i. Folk omkring ham bliver stille, og han taler opmundret endnu højere. Lad os se en håndstand, inden de andre forunderlige skabninger kommer. Nel tror først, at uh, Lene taler til hendes bror, at dømme ud fra den måde, han farer sammen på. Men det er jo muligt. Der er ikke noget usædvanligt ved Charlie. Og det er hende, Lene kigger på. Hans blik leder hen over hendes hænder og kinder. Stilheden bliver hængende, kun, af, kun brudt af visken. Hvad sagde han? Jeg hørte det ikke. En pusle, en trippen. Nel kan mærke den velkendte, brændende fornemmelse af blikke. Da hun kigger op, farer folk sammen, fokuserer alt for intens på deres fingernegle på en sten på jorden. De vil gerne være venlige, det ved hun, for at spare hende for ydmygelsen. Gamle minder melder sig. Hvordan stormen for to år siden kastede salt på violerne og fik dem til at visne. Og hendes far pegede på hende med en skælvende finger. Hun er et dårligt varsel, jeg sagde jo det den dag, hun blev født. Hvordan hendes brors kæreste Mary altid er på med ikke at strejfe hendes hånd ved fejltagelse. Smitter det? De let skjulte blikke fra passerende rejser. Rejsende kvæksalverne, der forsøger at sælge hende piller og kremer og puder. Et liv, hvor man både er uendelig synlig og ubemærket. Hvad sagde du, lande, spørger hendes bror. Og han er rolig og spændt, som en terrier lige inden den går til angreb. Jeg ja, er værre, visker hun. Vil du ikke nok? Hun er ikke et barn, ikke et stum kød, hundene skal kæmpe om. Det er ikke deres kamp, det er hendes. Hun føler det som en knytnæve i maven. Hun dækker sig selv med hænderne, som var hun nøgen. Menneskemængden trækker sig tilbage, da til Charlie far frem. Hans arm banker løs som en ambold på en maskine. Lene bliver spiddet under ham. Der er nogen, der forsøger at trække ham væk. Han er et uhyre, slår, sparker, pisker. Vil du ikke nok lade ham være, beder hun og rækker ud efter sin brors skjorte. Stop nu, Charlie. Hun kigger op. Pladsen har åbnet sig omkring hende. Hun står alene og piller nervøs ved sønden på sin kappe. En perle blod blinker i støvet. Sved tegner cirkler i hendes kjoles armhuler. Præsten løfter sin hånd over hendes skulder, som for at klappe den. Hendes bistik dunker hendes hænder er forslået.